2024 er ved at komme til en ende, og jeg vil rigtig gerne takke. Hej alle sammen, og mit navn det er Jeff, til dem af jer som ikke kender mig, og jeg har fået lov til at lave den her takkevideo, så tak. På et personligt plan, så vil jeg rigtig gerne takke for et godt år og de mange produktioner, som vi har fået lov til at lave. Jeg er sikker på, at virtuel produktion har været meget nyt for nogen, og jeg er rigtig taknemmelig for, at I har givet os tilliden til at springe ombord og se, hvad det kan. Og jeg håber, at i 2025, at vi kan skubbe og udvikle på nogle nye idéer. Men jeg har faktisk også lige en ekstra ny ting, som jeg lige vil tage jer med i. Så den her. Bum. Så kan I se, bag mig er vores kommende venue, hvor vi kan komme til at have en 80 siddende gæster. Så det kan være sådan en form for lille hybrid event arrangement, hvor man kan invitere sine mest særligste gæster herind fysisk. Vent, hvis jeg lige laver noget camera magic, så kan I se om 3, 2, 1. I begyndelsen af det nye år, så er det her klar. Der kan være en 80 gæster, hvor der også er plads til drikkevarer og mad. Yes, jamen jeg tror det var det for mig lige nu. Jeg vil gerne ønske jer en rigtig, rigtig god jul og et rigtig godt nytår, når I kommer så langt. Håber vi ses i 2025.